Og med denne jingle, så må vi hellere komme i gang, Carsten, og nu synes jeg, du også skal have æren af at sige bare lidt mere, end det du startede med at sige. Kan vi komme lidt ind på, hvad sidste program i år ligesom skal afslutte med? Ja, vi skal runde af med fest, selvom det ikke lød sådan lige før, men det skal vi. Masser af fest. Ja. Vi skal jo både se tilbage, vi skal se langt tilbage, og vi skal også se fremad, og vi skal have aktuelle nyheder. Wow. Så det var sådan lige lidt overfladisk, hvad vi skal gennemgå den næste knap times tid her. Ja. Men vi har jo nyheder på drengen, og der sker rigtig meget. Vi ligger ud herhjemme, er det ikke sådan der? Det er det, vi gør. Mm. Fordi at selvom vi stadig sidder med sved i håndfladerne og venter på valg, hvad er det for nogle sange og solister, der skal være med i Dansk Grand Prix i Aalborg, så ved vi i hvert fald, hvem der skal styre rattet oppe i Gigantium. Og de kommer her. Mens vi endnu venter på sange og solister, så kan vi da varme op til Dansk Melodi Grand Prix 2015 i selskab med næste års to værter, Jakob Riising og debutanten Esben Bjerre. Altså en rigtig herreklub, når Gigantium i Aalborg åbner dørene for en ny omgang af den kære konkurrence. Ikke siden 2006 har der været udelukkende handkøn på værtsiden, men vi er garanteret i trygge hænder, for begge er rutinerede kræfter i DR-regi, hvor Jakob har en lang karriere bag sig som børnevært, og som bekendt også prøvede værtsrollen ved dette års Danske Melodi Grand Prix. Esben Bjerre er nok mere kendt for at være den ene halvdel af Monte Carlo-drengene på B3. Esben, til side. Hallo. Ja, hallo. Hallo. Men programmets popularitet har sidenhen gjort, at Bjerre også har bevæget sig ind foran tv-kameraet. Så han vil altså ikke være helt grøn i tv-sammenhæng, når vi skal finde en dansk vinder i Aalborg den 7. februar. Hele Danmark bag skærmen. Eller foran, eller hvad bag skærmen. Vi er foran. Godt en million i hvert fald. Det bliver fantastisk. Vi ses, håber jeg virkelig. Ja. Foran eller bag kameraet, det er, ja, nye konstellation på værtssiden, hvor vi jo for nogle år siden havde rent kvindeligt selskab, så blandede man kortene, og nu er der altså to gutter. Ja. Hvad siger vi, Jakob og Esben? Jamen, det skal nok blive fornøjeligt. Det tror jeg også. Tror ikke, man går helt galt i byen med de to der. Jakob er jo... Han er ikke for enhver smag, jo, men altså han er jo sådan udpræget børnevært og har svært ved at komme ud af det image, synes jeg. Men jeg kan godt lide Esben, og jeg er jo en af de der trofaste Monte Carlo-lyttere. Mm. Så jeg er lidt til deres form for humor, hvor han har stået for det lidt mere sådan sofistikeret. Ja. Lidt mere sådan, hvor der kommer lidt mere alvorlige ting på bordet, ja, i den duo der, hvor Peter har været med den fladpandede, ikke? Okay. Men jeg tror, det kan blive et godt mix, de to der. Altså, ja, og som vi sagde, så ham Esben, han har jo prøvet lidt, men altså den store værtsrolle har han jo vist ikke haft endnu, så det bliver da lidt spændende om, hvordan det kommer til at gå der. Men det er jo stort set det samme, værterne siger hvert år, ikke? Og de skal jo bare ligesom... Før programmet ser imod. Gå ind på scenen og se pæne ud, og lad være med at falde over scenen. Ja. Ja. Må ikke de kan klare det? Jo, det kan de. På deltagerfronten, jamen der kan vi jo ikke afsløre så meget endnu, men vi kan da sige, at der efterhånden er et lille pressemøde under opsejling en gang i det nye år. Ja. Og der vil vi så præsentere, og det vil vi så i årets første program, næste års første program, præsentere de sange og solister, der skal være med i Aalborg 7. februar. Og her nu har allerede været ude med et enkelt navn. De har været ude med et navn. Med Anne Gadeberg, så nu må vi se, hvad det er for noget spil. Det er jo den gamle MGP-vinder i øvrigt. Nå, nu må vi se, det er jo bare rygter, vi ved jo ikke noget. Nej. Nå, det var værtsfronten på den danske scene.